Først vil vi komme ind på, hvilken type stof det er, og hvad det bruges til. Pesticider, det er kemiske sprøjtemidler, som bliver brugt i landbruget til at udrydde ukrudt, mikrosvampe og skadedyr. Og der findes flere forskellige pesticider, som behandler forskellige områder. Der er blandt andet herbicider, som slår ukrudt ihjel, da ukrudtet det kommer til at konkurrere med afgrøderne om næringssalte. Og så er der insekticider, som slår insekter ihjel, og fungicider, som slår svampe ihjel. Og mikrosvampe og insekter, de kan nemlig ødelægge og angribe afgrøderne, så det er derfor, man har specielle pesticider på dem. Pesticider, de har udvidet landbrugets effektivitet, men de har da vist sig at være en trussel for miljøet og mennesket, hvilket vi så vil komme ind på lidt senere i nærmere grad. Og så 2 eksempler på pesticider, det kan være lindan, som er en effektiv insekticid, som også er en kloreret kulbrinte. Og det farlige ved den, det er, at den bliver ophobet i fedtvævet og dermed også i fødekæderne. Herbicider til kornmarker i dag, de er oftest af gruppen sulfonylurea, og de kaldes for minimidler, fordi man kun anvender dem i meget små doser. Pesticider er ofte kunstigt fremstillede stoffer, som ikke fremkommer naturligt i miljøet. Og problemet det er, at når landmændene sprøjter med pesticiderne, så kommer de også andre steder hen, end det var hensigten, det skulle virke. Så det gør, at andre organismer end lige på landmands marker bliver påvirket af de her pesticider. De fleste pesticider er organiske forbindelser, hvis giftighed findes i deres kemiske struktur. Men de fleste pesticider bliver dog hurtigt nedbrudt til ugiftige stoffer af mikroorganismer, og det mindsker så risikoen for, at det bliver ophobet i jorden og dermed også i mennesker og dyr. Nogle pesticider er fedtopløselige, og det er også det, som jeg har sagt tidligere, det med at det bliver ophobet i fødekæden. Og denne her evne, der ligger specielt hos pesticider, der indeholder klorforbindelser, ligesom lindan. Brugen af pesticider har medført til en tilbagegang i den biologiske mangfoldighed og naturen i agerlandet. Og den store brug af pesticider, den betyder, at påvirkningen er meget udbredt, og der er ikke meget natur i landbrugslandet, som er upåvirket. Og selvom vi har så stor viden om pesticider i dag, så ved vi ikke meget om kombinationseffekterne. Så vi mangler viden om de indirekte effekter, ligesom vi har behov for at vide mere om påvirkning af landjordens økosystemer. Pesticiders skadevirkninger. Pesticider de kan virke hormonforstyrrende, og det gør det i særdeleshed i et barns fosterstadie. Det kan være med til at hæmme udviklingen af hjernen, samt hormon- og nervesystemet. Det er altså i særdeleshed i den første del af graviditeten, at pesticider kan gøre den værste del af skaden. Det kan også påvirke kønsorganerne, da det er i første stadie, at de bliver sådan udviklet eller skabt. Og de er altså meget tilbøjelige til at blive påvirket af hormonforstyrrende stoffer, som pesticider kan være. De skader, der sker under udviklingen af et foster, de er irreversible, som altså betyder, at altså, når det så er født, så kan det ikke gøres om igen, det kan ikke gøres godt. Der er blevet lavet en undersøgelse på nogle rotter, der viser, at testosteronniveauet det falder hos hannerne, når deres moder er udsat for forskellige kombinationer af de her pesticider, som altså medfører en lavere fertilitet og også hukommelsesproblemer. Og grunden til, at vi kan bruge det her til noget, det er, at mennesker og rotter, de er ret ens, når det går ud på, hvor påvirkelige sådan nogle hormonforstyrrende stoffer de er. Der er også fundet en sammenhæng imellem forekomsten af kræft hos mennesker,
der har et højt indhold af pesticider i kroppen. Altså hvis man har været ude for en meget kraftig påvirkning. Og det er især kræfttyper som leukemi og bindevævskræft og kræft i bugspytkirtlen. Det er mest i ulandene, for i Danmark har vi den her pesticidlovgivning, som vi også kommer ind på senere. Og derfor har vi altså ikke de store problemer med kræft, som følger af pesticider, der er anvendt i landbruget. Men apropos pesticider i landbruget, så påvirker det jo også vores åer og vandløb, når de bruges ude på markerne. Man har så lavet sådan en bufferzone, som det vil sige, at der skal være et stykke mellem marken og det tætliggende vandløb, som altså ikke må være mark, altså den skal ikke sprøjtes med de her pesticider. Men så når der så bliver sprøjtet op på markerne med pesticider, så påvirker det også insekterne på marken. Insekterne, det er jo fiskens naturlige føde, og på den måde, når de bliver påvirket, så bliver fiskene også påvirket, når de så spiser dem. Og ja, det bliver så for deres føde, at fiskene bliver påvirket af det, og når vi så spiser ferskvandsfisk, så bliver vi også påvirket af, så får vi også pesticider indenbords. Derfor så skal man lige tænke sig en ekstra gang om, hvor meget ferskvandsfisk man spiser. Og det vil så også anbefale, at man kun spiser fisk 2 gange om ugen højst, for ikke at få en for høj koncentration af pesticider ind i kroppen. Pesticider, de påvirker også vores grundvand. Men det afhænger altså af typen af pesticid, hvor hurtigt den nedbrydes. Altså enten med større eller mindre hastighed. Nogle af de her pesticider bliver desværre meget langsomt nedbrudt, og kan derfor vaskes hele vejen igennem alle jordlagene, og så direkte ned i vores grundvand, som altså både i det med fiskene og vores grundvand påvirker vores økosystem. Så har vi en lille figur med her, som er figur 11,4 i vores biologiens ABC, hvor vi kan se, at man har testet et økologisk landbrug, som er den grønne her, de grønne søjler, og så et konventionelt landbrug, som er de gule søjler på de her diagrammer. Og et økologisk landbrug, det er selvfølgelig et landbrug, der ikke bruger giftstoffer, altså pesticider, og det gule, det konventionelle landbrug, er så med pesticider. Og vi kan så se, at man har optalt alle de vilde planter, insekter og ynglefugle, der så forekommer på de her forskellige marker, altså landbrugene. Og vi kan så se ud fra diagrammerne, at man så har optalt de her forskellige grupperinger, og så fået et x antal ud af det, og så sat indekstallet til 100 ved det økologiske landbrug. Og så ser vi så, at for eksempel når vi har de 100 vilde planter, insekter og ynglefugle, jamen så ligger de vilde planter altså på det konventionelle landbrug kun på 30, insekterne på 55 stykker og ynglefuglene på 50. Der er altså næsten på det økologiske landbrug, der i stort set alle grupperne dobbelt så meget eller skal det biodiversitet på det økologiske landbrug. Og her ser vi så en figur, der omhandler pesticiders transport og nedbrydning i et økosystem. Og vi kan se, hvordan det fordamper fra de her afgrøder og kommer op i luften. Og så kan vi også se, at noget af det bliver optaget af planterne, mens andet det nedsiver og så nedbrydes det til organisk materiale, som så binder sig til lerpartikler i jorden, så det bliver i jorden. Nu vil vi så gerne fortælle noget om, hvad man kan gøre, og hvordan man kan kontrollere pesticider fremover. Og efter man er blevet opmærksom på det her problem, så har man udviklet begreber som LD50 og LC50. LD50, det står for den dødelige dosis, når 50, og det viser, at når 50%
af forsøgspersoner eller dyr, de dør af den her dosis, mens LT50, det er den dødelige koncentration, og det er altså at sige, at 50% af forsøgspersonerne dør af den her koncentration. Problemet er så, at vi ofte udsættes for mere end ét stof ad gangen, selvom man tidligere regnede med, at virkningen af disse er additiv, hvilket betyder, at de virkninger lægges bare sammen. Men man har så senere fundet ud af, at giftvirkningen af et stof kan forstærke giftvirkningen af et andet stof, og det vil altså sige, at det er synergistisk. Den synergistiske virkning, den kan skyldes, at stofferne de bruger samme nedbrydningsvej i organismen, og derfor så forsøger man så i dag at fastlægge en rimelig grænseværdi for de forskellige pesticider, der findes i drikkevandet. At EU det gerne vil fremme brugen af integreret plantebeskyttelse, som IPM står for, og de har derfor introduceret de her principper, som alle professionelle brugere af pesticider, såsom landmænd, skal efterleve fra 1. januar 2014. Principperne går kort fortalt ud på, at landmanden skal gøre så meget som muligt for at forebygge angreb af skadevoldere, som f.eks. ukrudt eller insekter eller svampe, og dermed så skal de reducere behovet for sprøjtemidler. IPM det går så ud på at forebygge problemer med det her ukrudt og sygdomme og skadedyr, og at sprøjte kun efter behov og at få en bedre økonomi på sigt. De 8 IPM-principper vigtige redskaber er blandt andet resistente sorter og varsling og opsyn i marken og nedsatte doseringer af pesticider, radrensning og at undgå resistens over for midlerne. Og nummer 1 er forebyggelse og eller bekæmpelse af skadegørere bør foregå ved hjælp af flere metoder, f.eks. sædskifte, hensigtsmæssige dyrkningsmetoder, resistente sorter og beskyttelse af nytteorganismer. 2. Anvendelse af varslings-, prognose- og diagnostiseringsværktøjer. 3. Anvendelse af skadetærskler. 4. Ikke-kemiske metoder skal foretrækkes frem for pesticider, hvis de er tilstrækkeligt effektive. 5. Smalspektrede pesticider med mindst mulig effekt på menneskers sundhed og miljøet. 6. Anvendelse af nedsatte doseringer og færre behandlinger, hvis det er muligt. 7. Anvendelse af resistensstrategier. Og 8. Baseret på optegnelser over skadegørens forekomst og pesticidanvendelse, skal brugeren kontrollere, om den anvendte strategi har virket. Og så er der derudover en række regler, som er givet af Miljøstyrelsen på brugen af pesticid. Så er der eksempler på en sag, og det er den snart 2 år gamle sag, hvor 160 til 190 landmænd fra hele landet har været involveret i at gøre brug af ulovlig gødning og pesticider. Det er en sag, hvor der ifølge det, der har været oplyst, har været over 500 lastbiltransporter over den danske-tyske grænse i perioden 2007-2009 med ulovlig import af 15.000 tons kunstgødning og 45 tons sprøjtegift. Det formodes, at landmændene derfor har haft mulighed for at sprede mere kunstgødning og sprøjtegift ud, end der var tilladt, hvilket så er en overtrædelse af miljøreglerne. Og derudover er de 21 tons af det her sprøjtegift ulovligt at bruge her i landet, hvilket er farligt for grundvandet. Alvorligheden det er selvfølgelig, at det i bund og grund handler om grundvand, som de her pesticider og sprøjtemidler kan sive ned i. Og 21 af dem var ulovlige, det vil sige, at de er mere farlige end det der er tilladt.